Ja, og hvis du bliver alt for fuld, En hel flaske. Sådan der, det går nok. Og så lader vi ikke så meget sodavand i næste gang. Du aner ikke, hvor meget det er, hvor stærkt det bliver. Jeg løber lige om og knækker mig. Nej, det er skidt. Det er klart, jeg ved det der. Hallo? Nikolaj? Nikolaj? Hvad blander I? Blander I også vand eller hvad? Ja, vand og sodavand. Det er en gang, ikke? Vi havde ikke noget med vand op med, ikke? Så drikker vi sgu da bort med vand. Vi får 4 minutter til. Det er helt op. Karla, giver du noget vodka? Nej, det er fandme ikke. Du må ikke have den der. Hvad? Du må ikke have den der. Ja. Det er så slut, at den. Ja, vi kan ikke komme ind. Er han ikke... Skal jeg trække det nu? Film. Hvordan filmer man? Filmer den nu? Der er ikke driksammet. Og nu kæft, du får soda. Det er samme spand, ja. Det var bare helt hårdt. Du vil sgu da tydeligt klare den samme, skat. Så det er samme. Kom nu, søs. Kom nu. I think she know. Hvor meget er tilbage? Vi gør ligesom i går. Sådan. Det vil være fint, er det ikke? Er det her halvdelen? Det er godt så. Nej, det Fuck, næsten. Det mangler lidt, ikke? Ja, nu skal jeg drikke med. Drik sammen. Ja, der kan være nok af sprut. Det er stærkt. Jeg var ikke kæft op. Jeg håber du. Okay, jeg tager lidt og sammen til sidst. Er det ikke helt fast? Det er helt fast, ja. Jeg synes smag. Han tror ikke helt fast godt, kan du? Det kan svært ikke holde til det der. Men vi slutter på ofte af starten. Port, man. Lad os starte med at drikke lidt mere, så fylde op for dig selv. Det er ikke du køber. Har du drikke? Har du ringet med det? Ja. Hvorfor? Jeg vil gerne have noget, som er hente. Fuck, du er dårlig, Søren. Jeg ved godt, hvorfor han drikker sig skid. Sammen. Med 3 ret. Hvad? Du må kigge på mig. Og hun griner nu. Det er mørkt. Nej, du samler det. Det øverste der, der er ikke meget i det øverste der. Jeg har sagt sådan ikke, at sådan har jeg godt ikke mere end der. Ikke en skid. Jeg ved, hvad jeg tyder. Ja, og den går helt ind, og du sagt kun. Kom nu ind i her. Og den er meget tynd, når du går. Hold da kæft, det er lidt mere. Jeg skal ikke have det. Der er meget i det her. Så. Nej, jeg kilder det. Nej. Er der ikke mere herinde, der er der? Så hvor er det mit? Det er det der. Hold da kæft. Ikke være en knap. Jeg gider ikke drikke. Nej, jeg styrer. Og pludselig drak det der. Ja, det var det. Drik, Søren. Sæt på. Han brækker. Kom så, han brækker. Finish.
Har I drukket en flaske vodka nu? En flaske. Sygt mærkeligt.